Hei, jeg heter Jonas Stål, 36 år gammel. Jeg flyttet til Bø i 2010 for å studere ved universitetet, hvor jeg tog en bachelor i friluftsliv, natur- og kulturveiledning. Jeg kommer fra Danmark opprinnelig, og har bodd der det starten av livet mitt. Jeg har bodd i København de siste årene før jeg flyttet hit. Da jeg flyttet til Bø i 2010 var det på grund av friluftslivet. Grunden til at blive var også i høj grad friluftslivet, så var det det samvær, som var i hjælpekorpset her i Midt-Telemark. Jeg har været med der siden 2011, og det har været en stor del af min adgang til lokalmiljøet. Så har jeg jobbet i perioder, har jeg jobbet en del sæson med rejseliv og sådan, efter jeg var færdig uddannet. Rejset, hvor jeg jobbet på Vestland og Ravland, men med Bø som base hele tiden. Jeg har en stor interesse for at gå på ski på vinteren og komme ud på sommeren, både på fjellet og åserne her. Så det er jo der Bø jo ideelt med let tilgang på friluftsliv og adgang til gode turmuligheder. Jeg synes, det som gør Bø til en bra plads at bo, det er, at vi har et aktivt lokalmiljø med mange tilbud. Der er en stor aktivitet, både i frivillighed og i kulturtilbud og sådan, som gør, at det er fint at bo her. Det er jo altid vanskeligt, når man kommer til en ny plads og bliver integreret, men det er en... Jeg tænker, at byen er veldig åben, fordi man har så mange nye, som kommer hit. Så det er en god... Det at blive aktiv i en frivillig aktivitet er en måde at komme ind i lokalsamfundet på, som jeg har gjort gennem Røde Kors gennem de sidste mange årene. Nu er jeg lærling på ambulancer her i Bø, og jobber der, og det giver også en adgang til lokalsamfundet. Det er en spændende og interessant job, og så trives jeg veldig godt med det, for jeg trives veldig godt med uforudsigbarheden i hverdagen. Så ja.